Tusind tak til alle sønderjyske fans for at have stemt på mig som månedens spiller i februar. Og tusind tak for den her fine kur. Jamen, det har været en god periode for mig at have fået en masse kampe fra start af. Startede med en god sejr op i Midtjylland, og så sidenhen har vi desværre ikke fået lige så mange point, som vi havde håbet på. Men har fået en masse minutter, det er selvfølgelig altid det, man som spiller går efter. Så det har virkelig været fedt for mig. Jamen, jeg tror, det skulle være Stefan Gartenmann. Vi kører tit til træning sammen. Og på mange områder, der er han lidt en nørd, så jeg er sikker på, at han vil kunne komme med en masse fakta om diverse steder, hvor vi kører igennem. Og så hans musiksmag, altså han har en masse gammel musik, så jeg er sikker på, at han kunne byde ind med en masse ting på sådan en køretur. Det er svært at sige. Ved siden af, der læser jeg faktisk finansøkonom. Så altså, det vil nok være noget i den retning, noget ejendomsmægler, et eller andet. En Vinderslev. Derhjemme der laver jeg tit, når jeg skal lave mad, en klassiker. Det er noget karryret med noget forskellige grøntsager. Noget i, jeg kan ikke afsløre alt for meget omkring ingredienserne selvfølgelig, men det er virkelig en god ret selv, synes jeg. Så hvis den kunne blive opkaldt efter som en Vinderslev, det kunne være flot.